alle uddannelser skal naturligvis have en international dimension. Det er vigtigt, at vi forholder os til det, og hvordan får den? Hvad er det for nogle dimensioner, der skal ind for, at vi kan internationalisere uddannelserne? Jeg siger først, selve faget, selve curriculum, selve indholdsdimensionen. Men så er det en dannelsesdimension, en sproglig og kulturel dannelse, som man er nødt til at have. Man kan sige, at sprog er i høj grad færdighed, men det er altså også en dannelse til at kunne bruge sprogene. Jeg tror, det er vigtigt, at vi erkender, at vi er i Europa, faktisk også af konkurrencehensyn, at vi er nødt til at kigge på Europa. Vi er nødt til at blive meget stærkere i Europa, og vi er nødt til at forstå hinanden. Og det er så kultur, økonomi og værdier.